sammen, og velkommen til andet afsnit af min Get Sund med Mille-serie. I dag skal vi lave juice, fordi jeg jo som sagt fik en juicer i julegave, og den skal vi selvfølgelig bruge. Og man kan lave mange sunde ting med juice, og man skal jo sådan have 6 frugter dagligt, for at man sådan opfylder kravet til frugtsukker, tror jeg. Og en god måde at få frugterne, det er jo så at lave dem til juice, fordi juice det smager godt. Juice er godt. Juice er bare... Så i dag skal jeg vise jer min yndlingsjuice indtil videre, og så skal jeg vise jer bare sådan en normal vitaminjuice. Ja. Så jeg tror faktisk, at jeg skal komme i gang, men jeg har min juicemaskine stående foran mig. I kan se den lige nu. Men jeg har min juicemaskine stående foran mig, som er usamlet, så jeg synes, at vi skal få samlet den sammen. Og den juicemaskine, jeg har, det er den, der hedder OPH Nordic Prestige Juice Extractor. Men ja, jeg skal faktisk så gerne med at få den samlet, fordi det plejer altid at tage mig lidt tid. Og det er også lidt tid, siden jeg har lavet juice, så måske kan jeg ikke huske, hvordan man samler den. Ej, så må man ikke lade dig heller ikke. Noget er forkert her. Det er skraldespand, skal jeg, hvis man ikke være der, hvor juicen kommer ud. Jeg tror ikke, jeg har styr på det her. Og så tager man så låsen på her. Bum, så den klikker. Så har vi den her. Vi presser frugten til juice. Så har vi en kande, hvor vi skal have juicen i. Wow. Og jeg skal bare lige juice måske lidt fremad, fordi jeg har faktisk et sådan skærebræt og en kniv herovre. Så der var sådan, vi skal skære frugten ud på. Ja. Lad os bare komme i gang. Okay, vi skal i gang. Så vi skal bruge 6 gulerødder, 3 æbler, 2 ingefær og en halv citron. Jeg er med at kotte de her gulerods ender af. Det kan I så ikke se, at jeg gør, fordi at det skal I ikke kunne se. I skal bare kunne høre på mig. Yes. Det snak går skide godt, når jeg taler alting på gulvet. Som en rigtig fynbo. Yes, yes. Så vi starter med at mase vores gulerødder. Og nej, de skal nemlig ikke skraldes til det mega fra den her maskine. De kværner dem som om, at de bare sådan er mumsy. Og jeg tager min maskine. Det vigtige her, det er, at du putter ingefærne i til sidst, og det vigtige er, at du også putter ikke citronen i til sidst. Så jeg tror, at vi starter med at putte ingefær i nu. Og det skal være det her rå ingefær, det er desværre ikke bruge de der krydderi, der er sådan et stykke. Det går ikke. Og det her plejer jeg også lige sådan at toppe på bag, så det passer. Det er bare en lille mini, og hvis ikke I kender mig, da hvis ikke I ved det, så elsker jeg ingefær, så derfor er det også min yndlingsjuice til at den starter så godt. Så tager bare lige på et. Og så er det bare at løbe. Så tager vi vores citron, og den skal vi så i halv. Det er vigtigt ved citrusfrugter. Det kommer vi nemlig også videre til den her video. Jeg har nemlig sjældent været i køkkenet, hvis I skulle lige vide det. Hun elsker også den juice. Rigtigt. Det er vigtigt ved citrusfrugter. Det kommer altså også med til, fordi vi skal lave en decideret citrusjuice. Det er, at hvis det er en tykkere skal, så skal man skære det af. Så her ved citronen, der er det nødt til sådan at skralde skallet af, hvis det giver mig mening. Så den skal jeg også over i halv, den her halve citron, og så putter jeg bare de her to små dumper her ned i. Og så er det bare at starte med maskinen igen og få dem presset til saft. Ja. Okay, så mangler bare æblerne, og det her det er nok den frugt, der kommer til at være den mest dominerende i forhold til ingefær i den her juice. Og jeg tror, altså jeg er ikke sådan sygt vild med æbler, så jeg tror, at vi bruger 2 af dem. Og jeg bruger sådan nogle giga-æbler, fordi jeg ved ikke hvorfor. Det var det, hvad vi havde her i huset. Så tager jeg
tager bare to af dem. Skide for alle de jokes, vi laver i dag, hva'? Nu bliver jeg æblerne ned i. Ja, hvis det var hos Jordan The Juice, men vi har ingen istandinger her. Ej, hvor er det tændt. Jeg har ikke finder køkkenet ud. Juice er noget af det sundeste, du kan nu for at drikke, seriøst. Og jeg kom lige til at ryste kanden. Så der er jo sådan en hul her. Og så sad jeg med den i min hånd, og så kan I nok godt regne ud af, hvordan jeg får historien så sådan vendt. Juice, vi skal tage så der. Så nu skal jeg bare hælde juicen over i glasene, og så bare starte med det lille først, fordi det er mindst. Og resten putter vi herover i. Jeg ved godt, det ikke fylder den helt op, men okay, det gør det så. Så nu er det bare klar til at drikke, og så vi skal tage en taste test. Hvis jeg sidder her på sidelinjen og smager den, så giver jeg hendes karakter videre til jer. Nu skal det smage den, og jeg skal smage den live, og jeg synes bare, det er en rigtig god juice, så jeg tror ikke, I skal forvente noget sådan. Ansigtsudtryk, fordi jeg elsker at have juice. Så ja, vi skal bare til at få den smagt. Ja, ingefær brænder på tungen. Og gulerødden, den gør det sådan sødt. Og den smager, som den plejer, fordi jeg kan putte den nærmest mange æbler i, men det kunne vi have valgt at gøre, men nej. Den næste og sidste juice, jeg har vise jer i dag, for i dag, altså, der kommer selvfølgelig flere juice-afsnit, fordi jeg har opdaget nogle flere opskrifter og sådan noget. Jeg får snart en bog med en juice til hver dag på året, så 365 juice-opskrifter, det skal nok være sjovt. Nu skal vi lave en rigtig klassisk appelsinjuice. Wow. Og jeg vælger bare at bruge 3 appelsiner her, men man kan i princippet bare vælge at bruge så mange appelsiner, man har lyst til. Hvis ikke I har en juicer derhjemme for at kan lave det her, så synes jeg i hvert fald, at I skal tjekke det link, jeg har lagt i beskrivelsesboksen ud på, hvordan du kan lave juice uden en juicer. Ja, det er lidt mere bøvlet, men det fungerer. Så hvis I gerne vil kunne lave de her juices eller noget, så synes jeg bare, at I skal komme i gang med at tjekke det link ud, altså. Jeg putter bare alle appelsiner ind på én gang, og jeg ved ikke helt, om I skal bruge flere appelsiner ind, men det må blive finde af. Det her, det er ren C-vitamin, vi har nede i den her. Og frugtsukker også for det. Men lad os bruge for det. Her er den sidste juice her, og det er bare en ren appelsinsaft. Prøv at overveje det. Nu deler jeg lige sol og vand lige her. Shit, det var jeg rigtig god til. Fordi jeg kan ikke måle med mit øje. Okay, den sidste juice. Vi skal bedømme, det er jo den her rene vitamin juice. Jeg bare skal tage det rigtigt. Altså, det er jo ren appelsinsaft. Der er jo ikke nogen konserveringsmidler eller alt muligt mærkeligt i. Og det kan man tydeligt smage. Det
Det er jo ikke lige, altså, det er jo ikke lige sæson for appelsiner lige nu. Det er januar, vi er i sådan midten af januar. Det er jo overhovedet ikke sæson for appelsiner. Så derfor tror jeg, at vi smager rigtig meget bedre med helt sommermodende appelsiner. Så de her to juices har vi så lavet i dag. Og jeg er rigtig godt tilfreds med begge dem. I mellemtiden, indtil der kommer en juice video, må I meget gerne skrive jeres yndlingsfrugter nede i beskrivelsesboksen. Så vil jeg se, om jeg kan finde på at lave en juice med lige præcis de frugter. Og det må meget gerne være sådan frugter, der er sådan her i januar, februar. Jeg vil ikke være sådan jordbær, fordi det sker først om lang tid. Ugens udfordring, det bliver, at I skal prøve at smage ingefær. Sådan en rå ingefær. Det smager simpelthen så godt. Men det er skide stærkt, så have vand ved jer siden, ved siden af jer, når I har gjort det. Og så må meget gerne sådan sende. Så ligger jeg et billede af juicerne og mig op på Instagram her om lidt. Eller når det er den filmet. Og så skal I bare lave den der done emoji. Og der er rigtig mange af jer, der deltog i mine løntidsudfordringer, det er rigtig, rigtig glad for. Så ja, men der kommer en træningsvideo næste gang, tror jeg, det må blive. Ja. Vi ses!